Norge er en lystfiskerstrøm, sådan så det beskrevet utallige steder. Så da Spay inviterede Anders og jeg op i deres slots ved Todalen, tøvede vi ikke længe. At få muligheden for at opleve den unikke norske natur og dele den med en håndfuld dejlige mennesker, ja, det måtte vi bare sige ja til. Så er vi endelig kommet til Norge. Vi kom op til Spay-lodgen her i Todalen. Og drenge, det er jo noget, vi har ventet på det her i lang tid. Vi har haft sådan lidt abstinenser. Ja, det har vi. Det har været tough med det her corona. Ja. Det var jo egentlig først i går, da vi kom over med færgen og var igennem kontrollen, at vi virkelig troede på det. Ja, så kunne man lige ånde lettet op. Ja. Men bare det er altså bare turen op, ikke? Og man kan se, at det er jo så skønt. Jamen, det er smukt op. Og der er jo masser af vand. Vi skal jo fiske noget å i dag, noget elv. Ja. Er det jo nok nærmere. At sige, at der er masser af vand, det er måske lidt en overdrivelse. Sådan kilometermæssigt er der masser af vand. Vi har masser af vand, vi skal dække, men der er ikke ret meget vand lige nu. Vi har en liten elv, og vi skal ud og lede lidt efter fiskene. Vi skal have dem i pulsene, men det er det gode ved Tå, at der er en masse puls, så der vil være fisk. Ja. Om vi kan få dem til at hugge, det vil jo så vise sig. Med de her 2-3 timers søvn, vi har fået, så kan det godt være, at vi måske skal vente til i morgen med at fange laks, men nu prøver vi. Ja. Ud af de her 8 km, vi har, der har vi 2 km, som er fly only, et privat stykke, og det er det, vi har nu her indtil kl. 6. Så det tager vi ned lige og giver et skud, og så håber vi, at vi kan få fat i en laks eller 2. Det kunne være fedt. Det kunne være fedt. Så må vi lige gå det igennem dernede og komme med lidt tips og tricks i løbet af dagen. Det gør vi bare løbende, ikke? Ja. Så skal vi have lidt pizza senere. Men først, så skal vi ned og fange laks. Ja, det skal vi. Det skal vi. Lad os gøre det. Vi tager lige en gennemgang af, hvad det er, vi skal. Det var egentlig bare for at sætte campen op, og vi lige gik herover. Vi skal over på den anden side af fisk, men så synes jeg lige, vi giver lige den skud herover på den her side. Ja, altså det er jo det der med, at når der ikke er mere vand, så er der nogle huller, vi bliver nødt til at koncentrere os om, kan man sige. Og et af de helt sikre huller, I kan se den der rende, der løber over ved træerne over i den anden side der, nede der. Der er mega dybt derovre. Ja. Og der står fisk. Det er nu her, vi skal finde på nogle lidt dybe områder. Ja, de skal findes på lidt dybe områder. Så det er egentlig planen, at vi fisker herfra, og så fisker vi os ned igennem. Ned forbi hytten dernede, der er også et rigtig dybt hul. Og det er egentlig bare lige det, vi skal gøre her til at starte med. Og der tænker jeg, at vi gør det, at ham, der går forrest, han får lige en lille let flue og ikke en flydeline, men 0 liter. Og så ham, der går bagved, han får en lidt tungere flue på. Så prøver vi lige begge dele. Ja, det lyder rigtig fint. Så går der ikke lang tid, inden vi har fisk. Det er sgu en aftale. Det bliver fedt, det her. Ja, det bliver fedt. Det bliver fandme fedt. Og prøv lige at se her. Hvad var det? Nej. De har aldrig set før. Eller er de? Jeg prøv lige synes, jeg husker dem i morges. Prøv lige at se her. Ja. Inden vi skal have vores første træk nedover, der må vi da lige skal have en rom. Ja, men det synes jeg. Jeg er en yngre generation. Og så har vi ham. Der har vi ham. Den legendariske kraken. Skål, drenge. Skål og knæk og bræk. Nu skal den have gas. Det der. Der var jeg nede. Der var den sat nemlig nede. Jamen det der er med den her super dejlige pool her, det er jo et af de steder, hvor det er, at vi ved, at fisken de står over i strømranden derovre, for det er virkelig dybt, og der står altid fisk derovre. Så jeg har sat en super tung flue på, ikke sådan vanvittigt nem at kaste med. Og så prøver jeg egentlig at kaste næsten vinkelret på og få fluen ned, og så arbejde lidt med fluen henover. Og jeg har lige haft et duk i stangen. Og som I kan se, så står jeg jo og ligner en tysk turist her. Jeg har ikke været her på, men det er simpelthen fordi, det er slet ikke nødvendigt at gå ud i elven, og når vi har haft kamera ude i elven, det er så klart, at jeg helst ikke skræmme dem. Så det er egentlig bare at stå her på kanten nærmest og køre i strømranden. Så der skal vi nok få en fisk.
det kan godt være, det bliver lidt senere. Den er også super nem at fiske over fra den anden side af. Så kan den lige få en pause her, når vi går ned og fisker det andet ned på Ramsøya. Så er vi endelig kommet i gang med fiskeriet heroppe ved Toå. Og altså, de her omgivelser her, det er fuldstændig vanvittigt at stå og kunne fiske laks. Altså, man står bare og suger alle indtryk ind. Det er i hvert fald noget, som jeg aldrig nogensinde har prøvet før og kan sammenligne med. Men altså, vi har jo fået stukket tohåndskæppen i hånden her. Vi starter ud med fluen i dag, og man skal lige i gang i hvert fald. Ikke noget, jeg har fisket så forfærdeligt meget med. Så der er lige nogle teknikker, der skal genopfriskes, og jeg tror lige om en 10 minutters tid, så ligger kastene der helt perfekt, og så føler jeg virkelig, at fisk er effektivt. Vi er lige inde i en periode nu, hvor det hele lige skal tilpasses lidt. Så, men det forholdene, de er jo svære, som sagt, og altså at få en laks på flue på de her 2,5 dage, vi muligvis har, så skal vi nok være lidt mere end heldige. Men troen den er høj på det, og at gå her og fiske laks i omgivelser som det her, det tror jeg aldrig, man bliver træt af. Så selvom hvis vi ikke skulle fange noget i hvert fald, så bare gå i den her natur, det er bare det hele værd. Så nu må vi se, hvordan resten af dagen den kommer til at forløbe her. Nu fisker vi nedover her. Vi har sådan et langt plateau her. Vi ser, der er et lille stryg heroppe bagved, og så har vi et stort stryg hernede. Og så kommer de op ligesom og stiller sig. Og der er sådan en mørk rande ude i midten. Og lige inde på vores side, hvor den begynder at gå opad, det er typisk der, de tager den. Så det er mega nemt at gå og fiske herinde for land. Og også nu, hvor den er så lav. Og så går vi helt herinde, fordi vi vil ikke ud og larme så meget. Og så vipper vi den bare lige over. Og så passer det lige med, at fluen kommer ned og lige rejser sig deroppe ad kanten, når vi kommer ind. Og så er det altid der, de tager. Så jeg håber, der er et eller andet, der kommer efter her. Med min meget beskedne kast. Andreas han er jo gået ned over her. Og Søren er gået ned over, og de har begge to haft hug. Så lige inden vi skal til at spise, så blev vi enige om, at vi skulle lige have en chance mere. Jamen nu har jeg så igen sat en måske også en lidt for tung flue på, men det er jo for at ligesom prøve at gøre noget anderledes. Altså så de 2 fluer, I har fisket, jeg i hvert fald ikke rammer det samme level som det, og så en anden farve også. Nu prøver vi at se, hvad der sker. Det føles som en hug, det kan jeg godt sige dig. Det er godt klart, det ikke er, men det var virkelig... Nu er klokken ved at være en 18-19 stykker, og her ved elven, der har der faktisk været en ret godkendt dag. Fordi at vi har faktisk haft en 4 takes i dag. Vi har ikke fået fiskene, men vi har haft taket. Andreas har mærket fisket et par gange. Jeg har også mærket en fisk, som virkelig kom hen lige og hæv, men vi fik desværre ikke krogen. Og man skal huske på, at det her fiskeri, vi udøver her, der skal man altså være heldig, hvis man bare mærker en fisk. Man kan gå i ugerhop uden at overhovedet mærke noget. Så det med, at vi har mærket 4 fisk i dag, det er helt vildt. Så nu tænker jeg egentlig, at vi skal have noget mad. Per han har nemlig taget en kæmpe ovn med, en pizzaovn, stenovn, og så skal vi egentlig have noget pizza og lige få tanket op igen. Og så er det fede jo heroppe, at det bliver ikke rigtig mørkt, så vi har egentlig bare sindssygt lang tid at fiske i her. Så det er mega cool, så jeg tænker egentlig, at nu får vi lige noget mad ned. Vi får lige lidt drikkelse ind og får tanket op, og så tænker jeg egentlig, at vi skal ned og så prøv lige at give det et stræk igen bagefter. Anders og jeg, vi hopper nok over på noget spind, bare for lige at prøve, vi kan jo ikke lade være. Og så gutterne der, de fisker stadig flue. Så vi har stadig en masse i aften, så har vi jo også selvfølgelig i morgen. Så lidt mad i sprutten, og så kører vi igen. Nu har vi fået Pers Pizza ud her, og vi har smagt lidt på den. Det er faktisk den 3. Vi kunne ikke helt styre os. Og det er fuldstændig fænomenalt godt. Altså det er noget af det bedste pizza, jeg har fået nogensinde faktisk. Så det er vi sgu godt nok noget paf over, hvor lækkert det er. Så vi skal bare lige have smovset det her pizza sammen med Per. Få det godt. Fandme i orden. Kæft, en dag, mand. Vi har nok fisket meget vand af, og der har bare været, der har jo været fisk. De er der jo. Der er fisk op. Der har været nap til fluen. Flere gange. Flere gange endda. Så også 4 gange eller sådan noget, der har været nap. Ja. Men ingen fisk. Der er også en anden fyr, der har mistet en fisk her i systemet, så der er fisk her. Ja. Men det er latterlig lav vandføring, så det er svært.
Det er ultra svært. Også når eller elven er så klar, som den er, så skal det heller ikke meget til, før den er spottet også og ved, der er noget på færre, ikke? Og så bliver de bare endnu mere umulige med at gøre. Ja. Så det er svært forhold. Det har været svært. Men vi har stadig i morgen, så jeg tænker egentlig, at det er en god natsøvn nu. Ja. Det kunne være rigtig dejligt. Og skal vi ned og teste videre i morgen, så er det fluen, der står på skud igen. Ja, og det bliver fedt. Det er fantastisk at gå med fluen i hvert fald. Helt sikkert. Så det ser vi frem til. Ja, jeg skal komme op og få noget søvn. Ja. Det er nu blevet dag 2 heroppe i Norge ved Toå. Og i går vi havde der et par nap til fluen, men altså, desværre ikke noget, der blev hængende. Og det var bare sådan gældende for hele dagen i går, at folk de mærkede fisk, havde fisk på, men det røg simpelthen af krogen. Så vi håber på, at der sker noget anderledes i dag i hvert fald. Forholdene de er sådan lidt af det samme. Det har dryppet en lille bitte smule, men slet ikke nok til, at der skal ske noget i elven her. Så stadigvæk svære forhold, rimelig lav vandstand. Men altså, med fluen i hænderne her og masser af standpladser, der bare skal fiskes af, så krydser vi bare fingre for, at der sker noget magisk her senere. Vi har delt os op den her gang faktisk, således at vi dækker mest muligt vand. I går der gik vi alle 4 samlet, det var rigtig hyggeligt, og vi fik set elven an, alle 4 mand. Men i dag der prøver vi at være lidt mere effektive, så vi har simpelthen spillet os op i 2 grupper, hvor Andreas og Per de går sammen med deres kamera, og så går Søren og jeg sammen her og fisker nogle af de samme beats som i går. Så nu er vi i hvert fald så effektive, som vi overhovedet kan være, så vi må bare se, om det ikke kan levere en fisk eller 2 her. Nu skal vi til i gang. Fisk! Fisk! Så var der laks, mand! Nej! Hvor fedt! Ej, den har vi bare ventet på. Oj! Oj! Oj, ja. Jeg har Mike. Ja. Så lykkedes det endelig. Vi var ellers på vej tilbage, og så tænkte vi, nej. Nej. Det er fandme røv. Nej. Nej, det var fuck. Der sker det, at det er allersidst på dagen, og vores energidepot vi er bare helt ned. Altså, vi er helt færdige. Og vi står herovre, om vi skal fiske til at strække eller ej. Jeg tænker, ved du hvad, det er totalt oplagt lige til at smække en spinner ud, fordi der er så, strømmen er ikke særlig hurtigt lige på det stræk hernede af, så det er utroligt svært at få noget fart på fluen. Det var sidste skud i kassen, det her. Spinneren ud. Laksen klapper fandme. Jeg står bare helt, wow. Hvad sker der lige? Men den hugger, ryger af lige bagefter. Jeg står nok har på et halvt minut. Hopper den en meter fri af vandet, og så smider den spinneren. Så det er bare øv. Men fedt at have mærket fisk i hvert fald. Og selvom det er hammersvære forhold, så kan det altså godt lade sig gøre. Så jeg tror bare, det er op på hesten igen. Og så klø på. Nu er det virkelig en hård kamp for de her udklædte vikinger. Røverne er på pres. Der er godt med bold. Jeg skal lige se, vi skal lige... Nu har vi set bold, og som folk nok ved, så vandt vi ikke. Vi gik ikke videre. Per, han var ikke happy. Han kom lidt op at køre. Så nu går vi ned til... Det der. Nej. Nu går... Det er virkelig skidt.
Så nu går vi ned til en pool hernede, hvor vi faktisk har set fisk i dag. Og Søren har stået og fuldstændig tæppebumpet den i 5 timer, selvom vi sagde, at han skulle huske at rest poolen lidt. Hvad kan man gøre? Så vi går ned i det sving der, hvor han har set fisken, og så prøver vi lige at se, om vi kan få en lille trøstelaks dernede, nu når vi ikke vandt kampen her i dag. Det var sådan, jeg fangede de laks sidste år jo. Der var jo andre, der havde ramsøjer jo godt. Og så var de hernede hele dagen, og så jeg var jo bare ved hytten. Og så sagde jeg, når de så kom op og var udfisket, sagde jeg, hvad så? Gav de noget? Ja, men de har fat i en enkelt og set nogle laks. Må jeg gå ned lige og fiske en times tid? Ja, det må du gerne. Så gik jeg ned og fangede en laks, så kom jeg tilbage, og så der om morgenen, så, hvad så var der noget? Ja, det var en fin laks. Så kiggede de på mig der. Så aften efter, så gjorde jeg det samme. Så tredje aften, så siger jeg så, må jeg gå ned? Det må du gerne. Men vi går med. Man behøver ikke mere det end det. Det her det er jo fint beklædning til det. Jeg håber bare ikke, at jeg mister en flue nu, for jeg kan ikke binde noget på nu. Det kan jeg ikke. Ja, nu kommer den lige der, hvor den skal. Oj! Ja, jeg så det godt. Var der hug? Ja. Den trækker lige den der. Der var hug. Det var derude jo, ikke? Der var fandme hug. Jeg siger, at nu klør det så meget, at nu stopper vi for i dag. Og så lader vi Andreas sove længe, og så tager vi lige et morgentræk, inden vi skal på fjorden. Ja, tak. Er det ikke rigtigt? Jo. Det er godt. Nu har vi jo haft et par dage med laksefiskeri hernede, og det er jo ikke fordi, der sådan har været voldsomt mange laks på krogen. De har været derude, og vi har haft hug, hvilket faktisk egentlig er fint her. Altså det der med, at du ser fisk. Ja, helt sikkert. Vi mærker fisk. Jeg kan sige, at vi har faktisk haft 2 dage. Det er en 3-dages tur, det her. Vi har haft 2 dage til at levere en laks. Og det er sgu ikke så lang tid, specielt nu her i lav vandføring. Men vi har både set laks og mærket laks. Og Anders, der står bag kameraet, har også faktisk mistet en rigtig fin fisk. Ja. Så det har egentlig været hæderligt, og hvis vi havde haft en uge, så tænker jeg godt, at vi kunne have fundet en fisk. Ja, men helt sikkert. Men så har vi snakket sådan lidt om, at vi trænger os til at få noget nap. Vitterligt. Og hvis der er én ting, Andreas han har snakket om hele tiden, altså lige fra vi sætter os ind i bilen tidligere, altså for et par dage siden, så er det at komme ud i fjorden her og krane nogle sej, nogle torsk. Altså, ja. Hvad der ellers går der? Langer, luber? Alting. Der er også blæksprutter, har vi også fanget. Fed snem, jeg gerne. Ja, der er det hele herude. Og vi har snakket med de lokale, og de siger, at storsejen, den kommer faktisk i fjorden nu her. Så spørgsmålet er, om de er kommet, eller om det første om en uge, de rammer fjorden her. Så når vi siger stor sej, fordi et snitstørrelsen ude, når vi siger små sej, det er vel omkring 3-5 kilo? Ja, altså de ligger typisk mellem 2-5 kilo sej herude. Og stor sej, det er vel sådan 10 plusser? Det er omkring 10 kilo. Og Så tænker jeg faktisk, det kunne være lidt sjovt, fordi at vi har jo spacebinden med. Altså, og vi har den helt store, den mellemstore og den helt bitte. Ja. Så jeg tænker bare, at vi skal ud og bare give dem høvl. Ja. Se, hvad de kan holde til. Jeg tænker, vi kører alle 3. Ja. Så kan I 2 køre med de kraftige, så kan jeg tage den lille. Ja. Den helt lille. Ja, det er fedt. Og skal måske have sådan en lille intern konkurrence, hvem der fanger størst sej. Ja, det synes jeg det. Ja. Og hvad den, der taber, skal... Ja, det skal vi lige finde. Det kommer an på, om jeg taber. Ja. Det tager vi bagefter. Men fedt. Jeg tror, Per han er i gang med at finde båden dernede. Ja. Så skal vi bare komme ned af? Ja. Lad os fange nogle sej. Fjorden, vi skal fiske i, det er altså en kæmpe fjord, der ligger bare 5 minutter fra Todalselven. Og Andreas han havde virkelig hypet den her fjord og dets fiskeri, så vi var simpelthen så spændte på at komme i gang. Vi har lånt en båd for de lokale, og alt imens gutterne de lige gjorde båden klar, så kunne jeg simpelthen ikke dy mig. Jeg skulle lige op og have et enkelt kast op på stenmolen. Bare lige for at prøve fiskeriet, og det var vist en ret god idé. Ja der! Der er 5 fisk. Ja, det er fedt. Der skulle altså ikke mange kast til. Ja, de 20 startede en lille smule, før de andre de kom op. Nu må vi lige prøve at se, hvad det er, der kommer på hernede. Det er sgu en lille sej. Den er fandme stor. Sådan. Vi kan ikke vente på, de andre de bliver færdige der. Prøv at se en fin sej her. Som I nok kan høre, så havde vi ikke fanget noget i rigtig lang tid, da en helt lille sej altså kunne skabe super stor glæde. Og før jeg havde set mig om, jamen så kom de andre gutter altså også, for nu skulle de også fange sej. Her, Per. Kom så. Tag en så. Sådan det skal være. Ja. Sådan. Det må svært, kan det være. Ej, hoppen. Kommer en mere lige om lidt. Ja, sådan. Den er bedre. Den er bedre. Det er om, at det har været langt nede. Ja. Hvor helt... Nej! Ej, det er jo virkelig en skam, fordi du vil gerne have set den. Der er en lille små fisk med op. Så var den der. Ui!
Det tror jeg også, den er. Ja. Oj. Den er bare tung. Ja, jeg tror altså, det her, det må være noget torsk, men den huggede altså også langt ude. Ej, jeg glemte at se den. Der er da lidt goddag i den. Ej, shit, mand. Hvad sker der? Den kommer dernede. Er det en sej? Sådan, mand. Ej, hvor fedt. Ej, nej. Prøv lige se. Nej, en torsk. Det er ligesom i gang, ikke? Ja, det er godt drop. Han skal bare ned. Godt se, du er deep sea fisher. Og nu har vi sejlet en 10 minutters tid ud til en plads herude, som vi har fisket på sidste år, hvor Scorpion King... Du må ikke klamme op. Scorpion King! Han har fanget mange storsej herude. Så vi tager ud på hans plads, og så guider han os til storsej. Vi håber, de er her. Hvis de er kommet ind, så er det i hvert fald herude, vi har fundet dem før. Ja. Og der er sådan et virkelig vildt drop ned her. Og det fortsætter jo ned, så op på den skråning, der trækker de. Og så kommer vi derned med vores... Vi skal faktisk ikke så langt ned. Og så forhåbentlig, så kan vi finde på storsej til drengene. Det bliver pisse godt. Fisk! Så er der fisk, mand. Første fisk herude på det dybe. Og hvilken smuk fisk. Vi stod alle sammen og grinede lidt af Lynge, da han blev ved med at sige, at det er en knorhane. Men den kloge mand, han har altid ret. Det er en knorhane. Og den er vanvittigt flot. Hold nej, for nogle farver. En knorhane. Første fisk. Fantastisk fisk at starte den her tog ud med, så den får sin frihed. Whoopsie. Og afsted er den. Ja, tak. Ja, så er der knorhane. Er det ikke? Det er en rigtig sørenfisk. Det ved jeg sgu ikke, hvad det er. Øj. Er det da vildt? Nu står den sikkert af lige om lidt. Jeg tror, det er torsk. Lige hvad sker, Søren? Jamen, er der en app, og den kommer der? Det er sej. Det er sgu da sej. Den er ikke engang så stor. Jeg havde regnet med, at det var sådan en 5 kilo sej, der poppede op. Det er bare en bitte pisfisk. Men hvad fanden? Så er jeg med i klubben i hvert fald. Har du fisk? Ja tak, Per. Det er virkelig flotte fisk. Skal den ikke bare quick release? Oj! Ja tak, det er en lille fisk. Ja. Det er knorhane. Det er fine sej. Ja. Godt, Per. Men se, det er jo dobbelt størrelse af din, Søren. Kan du se det? Øj, det var fedt. Rolig. Øj! Ja, tak. Flex på piven. Sådan. Nå. Jeg kan ikke holde det lort. Så er der vist lidt vægt på her til skipperen. Efter rommen. Øj! Ja tak. Fuck, de er tunge, mand. Ja, det er så helt håndsvagt. Det er fedt. Rigtig fin fisk. Den skal bare direkte i frityren. Det skal bare rulles i cornflakes. Og så i frityren. Vi må faktisk have sådan et stort fad med resten. Øj. Øj, det ser da ret vildt ud, det der. Gør det ikke? Det tror jeg. Nej, fin fisk. Ja, der er virkelig flot. Virkelig fin fisk. Øj. Dejligt på sidelinjen også. Det der, det er også noget, hvor du går af i. Kæft, man, så fandt vi da et spot. Eller du gjorde, Per. Fine fisk. Det er jo sindssygt. Jeg tør slet ikke tænke på den lille Space Pin. Det er virkelig sjovt. Det er virkelig mærkeligt håndled. Ja. Er det en lyssej, det der? Ja, det er sgu så. Sådan. Prøv lige tjek den der. Kæft nogle øjne. Ja. Fandme smuk. Smuk fisk, mand. Ja, så lige det. Prof. Var det godt? Nå, men der er lidt med i klubben i hvert fald. En lille smule. Det er min datter, der fik. Fisk. Der var jeg nødt til at tage stangen. Den er da bedre. Det er sejt. Den er bedre. Det er helt sikkert. Det er helt sikkert, den er da bedre.
Ja, det er helt sikkert. Ja, den er tung. Den er tung. Ja, det er fint. Så er vi i gang igen. Kører den der? Ja, den kører godt. Nej. Ja, det er bedre sejt. Det kører. Det er hårdt begrædet, det her. det gør det ondt i armen, det her. Skulderen bliver her. Ej. Det her, det... Jeg glæder mig godt nok til at se, hvor stor den er. Jeg har virkelig ingen idé, fordi jeg vil bare ikke miste den. Jeg tror, at den er ved at blive en lille bitte smule træt, den her. Ej, se stangen, mand. Holder det med et bind der? Ej, mand, jeg lægger altså kraft på. Det gør jeg virkelig. Den er tæt på nu. Altså, vi snakker et par meter. Så der kommer den. Ja. Det er bedre, sej. Ja, tak. Ja da! Ja tak! Ja tak! Den er god. Sådan! Der har vi ham. Yes, Der har mand! vi ham. Yes, mand! Sådan. Den er fint. Den er rigtig fint. Så kan jeg bedre forstå, at det tog sin tid. Den er god. Så, ja, jeg har den her. Den der. Det setup, jeg kører med herude, det er en Space Bin, 5-19 gram. Og så har jeg bare et Shimano Wingfish 3000 hjul på med 0-12 fletline. Det er faktisk bare mit kystsetup derhjemmefra i Danmark. Og så har jeg bare sådan en Pristine Distance her med en helt almindelig trækrog på. Ganske standard setup. Og ja, det er fuldstændig ligesom på kysten derhjemme. Og det er egentlig ikke det grej, man bruger til den her type fiskeri. Men jeg synes, det er monster sjovt på de her sej, vi fanger herude. Det er typisk de der 2-5 kilo, og de fighter fuldstændig vanvittigt på det her grej. Når man så fanger sådan en stor sej på det, på 10 kilo, så bliver det prøvet lidt. Men det er jo også sjovt, lige at få testet grad til det limit nogle gange. Vi fisker på 50 meter eller sådan noget her, og vi driver sådan lidt nedad. Så jeg prøver at kaste den lidt ned, så vi driver ind over den. Så passer det med, når vi er over den, så er jeg nede på bunden. Og så hjerner jeg den egentlig bare op, og så tager de den cirka på 25 meter eller sådan noget. Så det er lige under båden, de tager den. Og så er det bare tovtrækkeri op og ned. Og det er simpelthen, det er verdensklasse. Det er virkelig sjovt. Efter flere timer med meget hektisk fiskeri og masser af friske sej, skulle det selvfølgelig lige fejres med en omgang dåsetun. Da sulten var stillet, så skulle vi selvfølgelig også lige køles af. Så gutterne, de besluttede sig for at springe fra Dødningerhovedklippen, som ikke var så høj som forventet, og de to simpelthen springede den ene mere elegant end den anden. Da det var forbi, der begyndte sulten at stille sig igen, så vi tænkte, at den sidste aften, der skulle vi simpelthen have noget frisk fisk. Så inden turen gik hjem til Danmark, der skulle vi lige gøre holdt og se, om vi kunne fange et par friske torsk, som kunne komme på bålet om aftenen. Jamen, vi er jo nået ind til havnen, og så er meningen jo, at vi skal fange noget at spise. Og jeg har jo egentlig bare taget skipperrollen, men da der ikke skete noget, så tænkte jeg, at jeg måske hellere selv fange en. Er det ikke rigtigt? Jamen, det er nogle af de vise ord i den der bog, vi Den er fucking tung, den her. Det er faktisk virkelig. Vi går efter, vi skulle have en torsk, ikke? Og det tror jeg sgu, det er. Der kommer den. Der kommer den. Ja, det er torsk. Ja, det er torsk. Ja. Det er fint torsk. Sådan. Det der, det er et spisetorsk. Det er det i hvert fald. Ja, tak. Sådan. Ja, tak. Tillykke. Så er der mad. Så, kæft, hvor er de bare flotte, hva'? Ej, hold nu op, mand. Ej, hvor er det Hvor er det træls, det der. Ej, hvor er det klap. Hvor kæft, hvor er det ulækkert. Hvorfor fanden filmer I ikke? Det er for godt. Det er også en torsk. Men hvad sker der? Der er der tabt, Ja? Ja, tak. Nå, Per. Så er der dobbelt take, så tror jeg, at aftensmaden er reddet. Det tror jeg sgu også. Per, han skulle ikke stå med det alene, jo. Nej, men det så sådan ud i lang tid. Det er egentlig første gang, det er første gang en, der har 0-bunken inde ved havnen, Andreas. Det er vildt, så går man herind, og så siger, fordi man vil fange torsk, så fanger vi torsk. Ja, hvad sker der? Ej, men det er pænt. Whoops. Så er vi ikke home safe, er vi ikke? Så er vi home safe. Kæft, hvor er det bare vildt. Sådan. Så er maden klar. Så er der mad. Ja, tak. Kæft, hvor er det vildt, mand. Nu er vi kommet op med båden,
Og vi havde jo sådan en mission her sidst, det var, at vi lige skulle have noget torsk til at spise op ved elven. Og det var ikke andet, altså Per han lader os hen og sagde, nu skal vi lige have en torsk. Flækker han den ud. Bum! Så er der fisk. Og så mens han renser den, så han selvfølgelig lige kastet ud igen, så den kan nå at synke til bunden. Og så er det, han tager stangen op igen. Bum! Så er der fisk. Jamen, hvad sker der? Så vi har fået 3 torsk nu. Rigtig fine torsk, faktisk. Rigtig fine spisefisk. Det er ret godkendt. Det bliver lækkert. Og så er planen egentlig bare, at vi skal op til elven igen på nogle af de spots, vi har fisket de sidste par dage, og så er i gang i noget bål. Og så få noget mad. Og så sige tak for den her gang. Ja, så er det ellers svært at være slut. Det er lidt synd. Ja, vi gør det igen. Ja, helt sikkert. Helt sikkert. Ja. Jamen ja. Vi må gøre det igen. Helt sikkert, helt sikkert. Ja. Skal jeg lige sige, så lad os komme op af? Ja, det er bare lige flægt ind. Ja, men ja, vi må gøre det igen. Lad os komme op af. Få noget mad. Vi er kommet tilbage efter en knaldhamrende god dag ude på fjorden. Altså det var alt for fedt, og Andreas han havde hypet det helt vildt, og det levede op til alle forventninger. Anders fik en monster fisk, og jeg fik også, og alle fik fisk. Vi fik selv torsk til sidst, hvor Per har sagt, nu skal vi have torsk, og vi fik torsk. Og de er blevet slagtet, de er blevet renset, og nu har vi egentlig gjort klar heromme bagved, hvor Per han står og kokkererer Magic Hands. Og så skal vi egentlig bare have nogle bagekartofler på bål, og vi skal have noget torsk på bål. Så det bliver ikke mere friskt, og det bliver også en virkelig, virkelig god måde at få afsluttet de her 3 dage her i smukke Norge på. Så en god omgang mad, og så er det ellers tilbage mod Danmark. Så er der fisk. Frisk fanget fra fjorden. Og vi giver den lige lidt citron. Og det allervigtigste. Rigeligt med smør. Skal vi lige have en? Den kunne vist godt lige tåle en klat mere. Yes, kommer der. Så tager vi lige lidt dild. Og så skal vi have lidt salt. Vi kan godt lige tage lidt herhen af også. Og vi skal have lidt peber. Så er vores friskfangede torsk, som vi fangede for et par timer siden, så er den klar til at komme i gløderen. Ja, de smager bedre end de havnetorsk, jeg fik i ballen på Samsø. Det er også lidt mere frisk deroppe. Helt sikkert. Hvor kæmpe, de smagte lort. Havnetorsk på ballen. Ja. Ej, det smager virkelig godt. Ja, det gør sådan. Øj, det er godt. Hold kæft, det er godt. Det der nederste der, det er satme godt. Har du taget hele stykket lige? Er det det bedste, eller hvad? Ja, det siger man på laks. Nå, for helvede. Nej, det tror jeg ikke. Ja, vi begynder at blive lidt presset, faktisk. Vildt så gråt sket det er, når jeg står og kigger her, mand. Det bliver simpelthen enden på 3 kongefede dage her i Norge, sammen med gutterne fra Spage, op ved Spælotsen deroppe. Og altså, af hjertet tak for det første, fordi vi måtte komme. Det var kongefedt. Altså, Fantastisk oplevelse at være her, og specielt også sammen med jer. I er fandme nogle fantastiske gutter at dele det her med. Så han vil gerne hoppe igen, kan du godt. Ja, fedt, det er fedt. Det tror jeg, vi skal. Det tror jeg, vi skal sætte en dato for, fordi hold kæft, hvor har det været en god dag. Det har været virkelig godt. Det har det virkelig. Ja, og vi har også lige en laks, vi skal have fanget næste gang, kan man sige. Ja, der er revanche. Ja, helt sikkert. Men lækre omgivelser, altså vitterligt. Og jeg tænker også stadigvæk, hvis nogen af jer derhjemme kunne tænke at komme op her, så helt sikkert hive fat i Per. Ja. Hive fat i Spage-teamet heroppe, og så er jeg helt sikker på, at I kan finde ud af det. Fordi det kan i hvert fald varmt anbefales. Det er en kæmpe oplevelse. Helt sikkert. Så det er ikke andet end at sige tak, fordi I gad se med. Husk lige at smide en kommentar nedenunder, om I kunne tænke jer det her måske. Det kunne være super fedt. Og så tænker jeg egentlig bare, at vi skal tilbage til Danmark. Så ser jeg lidt ballet ud. Ja, men jeg sidder lige og skal lige tage mig sammen til Ja, men der 8 timers kørsel. lige gå ind og sige, der er jeg sgu glad for, at jeg ikke skal hjem i aften. Ikke også? Det han har det alt for godt. Ja, skal bare være oppe i 3 uger. Så er der andre, der skal hjem til Danmark. Ja. Sådan er det bare. Lad os komme afsted. Tilbage til arbejde. Ja. Det er godt, hej. Hej. Ja, det er godt, du hej.